skinnede solen også på Dybelsbro station, fordi at, der kom en kvinde og hæv mig i armen og sagde, at hun havde noget vigtigt, hun gerne ville herind i Godmorgen Danmark og fortælle. Godmorgen, Inge Levin. Godmorgen. Det var dig, der lige tog mig i armen der. Jeg var lige ved at skifte toget op til Farum, og pludselig så kom du hen til mig og sagde, at du havde noget vigtigt på hjertet. Hvad var det, du så gerne ville have ind og fortælle? Jamen, det var det der, at du havde også reflekteret omkring alderdom og rynker. Og det synes jeg var så vidunderligt, så jeg gik og tænkte, tænk hvis jeg møder Puk en dag, og kan sige, at jeg vil også gerne sige noget om det. Og så kom du der på Dybelsbro. Ja. Intet er måske tilfældigt. Garanteret ikke. Og du ved jo sådan lidt, hvad du snakker om, fordi at fra du var 18 til du var 28, der levede du meget af dit udseende. Du var fotomodel. Vi kan prøve at se nogle billeder af dig, hvordan du så den ud dengang. Ung og smuk og flot. Savner du slet ikke den tid der, altså med det helt ungdommelige udseende? Altså det er jo så flot at sige, at det gør jeg ikke. Men det er fordi, at jeg synes ligesom, jeg levede det ud i de 10 år. Altså, da det var færdigt, kunne jeg mærke, at nu var det ikke så tiltrækkende mere. Jeg synes heller ikke, jeg kunne give mere. Og jeg synes, at jeg begyndte måske også at fokusere mere på, at man kunne holde af sig selv og have humor omkring det, og i det hele taget livet. Fordi i den tidsalder, i den periode, der var jeg jo meget, meget afhængig af at få en masse bekræftelse. Ja, for det gør man jo. Det er en opmærksomhed, der er i den her skønhed. Hvad er det, man får ud af det, når man er ung og smuk? Jamen, der er jo mange, der kigger på en, og der er mange, der synes, at man ser dejlig ud. Men jeg kan bare huske, at jeg var aldrig helt tilfreds alligevel. Lige meget, om jeg gik opvisning for flere tusind mennesker, så var jeg sådan lidt tom bagefter. Og det var en stærk oplevelse dengang, ikke? Jeg kunne aldrig rigtig få nok, synes jeg. Men så kommer vi jo til det, for jeg kan jo også godt mærke, at jeg nærmer mig de 50 og sådan noget. Jeg kan jo også godt se, at jeg ved ikke, om man kan bruge udtrykket, det går ned ad bakken, men jeg kan i hvert fald godt se i mit ansigt, at det ser ikke sådan ungt ud længere på samme måde. Hvornår oplevede du første gang, altså, at alderen ligesom havde sat sine spor? Ja, nu er det jo længe siden, synes jeg. Så det har været omkring 40-50, ikke? Hvor gammel er du i dag, Inge? Ja, jeg er 75. Ja. Men altså, det er sådan lidt gradvist, ikke? Altså, jamen så er der måske ikke så mange, der kigger på en, eller flotter efter en mere. Og det kan man da godt opleve. Men hvis nu man så er blevet glad for at dyrke også de indre værdier, jeg havde nær sagt indre fitness, ikke? Kærlighed, humor, og min mor, hun ligesom sagde, elsk de 4 årstider. Altså også vinteren, ikke? Så gør det måske ikke så meget. Altså, selvfølgelig er alt forandring og overgang. Det skal man vende sig til. Man skal arbejde med det. Men det er også lidt befriende, ikke? Men hvad så i dag? Fordi nu sagde du, da du var ung og smuk og sådan noget der var du alligevel ikke helt tilfreds. Når du så ser dig dit ansigt i dag, altså kan du stadig se din skønhed? Eller? Jamen det er jo det, at det har været så vigtigt for mig at arbejde med kærlighed og humor, ikke? Og jo mere man holder af sig selv og andre og sit liv, og også kan lave sjov med det, ikke? Jo mere nyder man da sig selv og sit liv. Og synes også, det er livets gang, og det er da også lidt rørende, når man kigger på sig selv og sine rynker. Nå, det er livets gang. Nu bliver du ældre. Jamen altså, det er da også dejligt. Men det er jo ikke alle, der har sådan, altså det er jo meget, meget almindeligt i dag, at man får fillers, Restylane, Botox, og man prøver ligesom at forhale den her ungdom rigtigt. Hvad synes du om det? Jamen altså, jeg synes jo hellere, at vi skulle lære at holde os selv, og give lidt mere fokus på det. Fordi vi bliver jo ældre. Og vi kan alligevel ikke gøre noget ved, at vi bliver ældre for rynker. Jo, hvis du så vil være en maske, ikke? Karen Blixen siger ikke på dit ansigt, men på din maske skal jeg kende dig. Men altså, en maske, det er jo ikke livet. Indianerne, de elsker livet, og man kan se, at man har levet. Ikke? Er det ikke vidunderligt? Jeg synes, det er vidunderligt. For jeg synes ikke, det er naturligt at se mig ligne en på 30. Men hvorfor tror du, vi har så svært ved at give slip på den her ungdom? Hvad er det, der er i den, som vi helst ikke vil af med? Ja, jeg tror, at meget med ydre bekræftelse. Og det, jeg synes, det er hårdt arbejde, og også arbejde med den indre bekræftelse. Med netop kærlighed og bevidsthed og humor, som heldigvis i dag er blevet mere
almindeligt, kan man sige. Man tager på meditationskurser osv. Ikke? Så man ved jo godt, at man skal have en eller anden balance, der gør, at man ikke er så fokuseret på det ydre og på de ydre bekræftelse. Fordi stadigvæk, jeg er da meget forfængelig og sådan noget, men jeg kan mærke, at det ydre bliver en vigtig ting, men en biting. Og så det der med at slippe. Jeg synes, det er vigtigt at lære at slippe, fordi ellers kan man jo ikke leve livet. Og til sidst kan man jo heller ikke slippe livet og få en god død, vel? Jeg må altså lige citere, Peter Høeg, han siger, lykken, det handler ikke så meget om, hvad vi har skrabet sammen og fået op at stå, som at slippe. Slippe, også i går, slip. Fordi ellers kan du ikke være her nu med dig og mig, vel? Men du må jo synes, altså siden at du nu ligesom på stationen der lige hiver mig lidt i armen, du må synes, vi er dårlige til det, ikke? Altså, at vi er dårlige til at omfavne vores alderdom. Synes jeg. Synes du, vi er dårlige til det? Ja, det synes jeg. Ja. Jeg synes, der er meget frygt. Jeg synes, der er meget... ikke så meget glæde omkring det, som om ungdommen. Og jeg var da mere... Altså, jeg elsker ungdommen, sommeren og alt muligt. Men jeg har det da bedre i dag, fordi jeg ligesom synes, at jeg er kommet til at holde lidt mere af mig selv og hinanden og livet. Og det er det, jeg synes, det handler om. Så vi skulle have mere på tv og radio, og jeg vil godt lave noget mere. Ja, du vil gerne lave det? Ja, det synes jeg. Det synes jeg da også, du skulle. Hvad nu? Altså, så er det en lørdag morgen der, man står lidt senere op, og man har lidt mere tid til at stå og kigge sig i spejlet, og der vil være nogen, der finder det første grå hår, og nogen, der finder nogle rynker og sådan noget. Hvad er det gode råd? Hvordan forliger vi os med det? Ja, altså, den her bog, jeg elsker den her bog, Kunsten at elske, ikke? Okay. Jeg må lige læse bare meget kort, der står, at til trods for det dybt rodfæstede behov for kærlighed, anser man næsten alt andet for at være vigtigere. Succes, penge, prestige, magt. Vi bruger næsten al vores energi på at lære, hvordan vi skal nå disse mål, og så godt som ingen energi på at lære kunsten at elske. Tænk, hvis vi kunne lære det også som fag i skolerne. Fitnesscentre, kærlighedssteder. Ej, ville det ikke være vidunderligt? Det synes jeg. Det ville være vidunderligt, Inge. Det er det. Og ved du hvad, jeg synes, du er en vanvittig flot repræsentant for alderdommen. Du ser vidunderlig ud. Så tak for din lille opsang til os. Hvad har du til mig? Jeg har Havets Hjerte. Ja, det er en delfin, for det er jeg jo vild med, ikke, at lave ture. Men Havets Hjerte, den skal du have. Skal jeg have den? Ja. Hvis jeg bare ser halvt så godt ud som dig, når jeg det gør det, det er jeg sikker på. Så er jeg meget glad. Tak for dit besøg, og tak for den lille opsang til os, vi skal lære at elske os selv, selvom vi bliver ældre. Tak for det.